Kan man Hvad se det så? der? Ja. Hvad så YouTube? I dag der skal jeg spille lidt hvad hedder det? Happy Wheels sammen med en af mine gode venner. Det er mig. Ja. Jeg har ikke prøvet det før. Nej. Jeg ved sådan ikke helt, hvad det går ud på, men det skal nok nu. Hvad skal man her? Hvordan tager man? Jeg tror, jeg skal tage fat. Mellemrum. Aha. Sådan. Ja, hvor lang computer. Altså. Man ikke sige til bare meget. Wii. Altså, går det godt. Hvor lang er det egentlig? Jeg tror, den er lang. Holy shit. Lol. Hvordan? Kæft, det er sjovt, det er. Ej, man. Nå. Skal jeg ham den anden lige prøve? Det er lige lidt sjovt. Han har Lasse. Han har Lasse. Han har Melle, han spiller nu. Ja, jeg er Melle. Melle han spiller lige nu. Okay, nu prøver jeg vil lige Lasse spille. Ui, der brækker han selv i benet. Ja, sådan er kun en om. Nej, just Prøv lige. Det var meget tæt på. Ja, okay, den var fandt. Okay. Så nu spiller Melle igen her. Jamen ikke. Nej, du laver så mange bagler. Det er forhold, jeg klikker på bilen Foran? Ja, foran. Det giver egentlig ikke rigtig særlig meget mening, men... Den der kan jeg sidde. Så kan du klare det hernede? Nej, det kunne du ikke. Okay. Lad os prøve at finde en anden bane. Ja, vi tager en anden bane. Lad os se, vi tager... Ikke, det er en af dem, det er mine favoritter der. Den giver vi. Black Ops Kill. Ja, den tager vi. Vi skal være... ja. Altså. Hvad skal jeg? Nå ja. Lol, camper, ha? Er jeg færdig? Ja, det var. Nej. Lol, jeg kan ikke få fat i den. Så tag en anden. Skift den til en anden charger. Nej. Jeg er lige fat i den. Aha. Sådan. Nå, prøv en anden bane. Prøv en anden bane. Jeg skal lige ramme min sidste gang her. Eller ham. Jeg skal lige ramme min sidste gang. Ja, du ramte. Jeg ramte ham, men der kom ingen blod. Okay, så prøver vi... Small world. Happy... Nej. Bottle Run. Ja, prøv det. Det må jeg... Den. Vi prøver, vi skal have ham her. Ja. Nu er cyklen. Woohoo! Shit. Ja, nå. Jeg klarer mig 43 minutter, men... Ball. Det. Aha! Ej. Kom her. Kan jeg så... Ui, det var det ikke. Ja, sådan. Du er langsom. Du må ikke rykke dernede i. En jet. Okay. Wee! Nu sker der ikke noget. Det sker der sådan noget. Der kom pilen. Nej, ikke den. Nå, jeg tror, Lasse får lov lige om lidt. Ja. Hvor det Lasse? Okay, hvad skal vi ramme? Vi skal nok all is lost. Ja, det lyder rigtigt. Men det er godt lige med sammen. Hvis vi kommer derind. Jeg er ikke så god til at få fat i den her. Okay. Det tror jeg faktisk. Og så fat. Og så slappe af eller sådan.
I kan godt se, hvem der spiller nu. Men jeg er bedre. Kast. Ui. Nej. Jo. Hvad skete? Den blev stående. Hvad skete det? Ah. Ja, ved du hvad der sker nu? Du er død. Nej. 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 Hvad sker der for en sammen? LOL. Ej, hvor er det. Ja, kom. Klar det lige. Kom nu. Klar. Yeah. For helvede, så rammer jeg dig igen. Nå, jeg tror du slår med, han skal lige prøve. Okay, Jo, jeg vil så. Jeg er min sygtid. Lad os se. Kunne vi se. Ja. Okay. Nej! For helvede. Okay, du har så et eller andet. Det var altså lige noget. Et eller andet mærkeligt. Ja. Vi bruger den til at sidde på computeren. Ui! Nej! Så kom du langt. Hvad laver du? Nej. Nå. Nej. Ej, tag nu fat. Du er fat. Ja. Yes! Nej, det er så dumt. Nu dør du så. Nej. Det vil du gøre. Jo, Hvad det sagde gør jeg. Nej, er du død? Ikke helt faktisk. Men jeg ser det ikke. Nå, nu spiller man alle her. Spiller damer. Ja. Yes! Nej. Nej, det var så ikke yes. Nej, det var ikke yes. Den skal blive. Nej. Ja, det er igen. Så kan I se, hvor meget bedre jeg er end til dig. Det er ikke engang så let. Nej! Buff. Bum. Det ved man på. Rigtig meget. Han er med mange hoveder. Hovedet, det er faktisk, nej, det er kroppen. Nej. Hold nu, mand. Rigtig grin, det er ikke grin. Nej. Ikke sjovt. Nej. Okay. Ja. Ui. Får du den big ball? Nice, man. Awesome. Ej. Så må jeg engang bruge den. Kæmpe idiot, det her. Nej. Ja, det går da meget godt. Jeg kommer ind, og jeg er død. Nå, man kan se en skelet eller sådan. Nå, så kommer den også. Jeg bruger en lille game. Ja. Kommer der en til? Kommer en jetlag til det? Nej, det gør det ikke. Det var fedt, hvis du kunne den der nede i. Nej. Jo. Nej. Au. Gå home, Nej. Jeg skal med. Væk, sluk din lyd. Nej. Lad os se. Lad os se. Nå, men jeg tror snart, vi skal ikke til over derinde. Jo, ja, vi tror, vi tager videoen i 10 minutter. Lol, hvad skal... Lol, er det et sværd? Ja. Hvordan det kommer? Ja. Nej! Du ved, om man er god til at ramme den der i hvert fald. Hvis du det gælder, så er du fandme hurtigt vundet. Ja, sådan. Ej, hvad er det? Vi tager lige min bag. Den er... Ja, det så. Let's ride. Ej, fuck. Ja. Shit. Nå. Det. Så kører vi. Godt stærkt. Wee. Lige maven. Wee. Nej. Yes. Lol, prøv at se. Jeg rører ingenting nu. Hvad er det? Nej. Det var for den gang, er det ikke? Ja. Vi snakkes med en Nå, men det var for den her gang. Vi snakkes med en anden gang. Farvel.